det ligger i hele vores strategi omkring bæredygtighed og hele vores arbejde med klima, at hvis de ting, vi bruger, hvis de kan få nyt liv et andet sted, så vil vi rigtig gerne det. Og her var der en oplagt lejlighed til at få banen i spil, så at sige, et andet sted, hvor nogen med nogle færre midler, end vi måske har her i Danmark, nogen, som har meget svært ved at få steder at spille fodbold på, jamen der kunne de få den her bane i brug. Så der fandt henvendt sig med muligheden, og der fandt ligesom kommer på banen, jamen så er det meget, meget oplagt at genbruge banen. Samarbejde med Fand er centralt, fordi vi kan jo godt få en tanke om, hvor kan vi bruge den her bane hen, men derfra og så få den fragtet til Sierra Leone, få den bygget op dernede og få i gang med det derunder helt andet, og det er jo der, hvor Fand kommer ind i billedet. The moment I learned that the club have decided to donate their whole football and turf to that project, and then they said, yeah, we're gonna drop it down in Sierra Leone. I was very proud, you know. I was very proud to be part of AGF, to have played for AGF. Now I'm playing also for AGF, and for them to think about helping out others, especially in my country, in Africa. But it will be good for football in Sierra Leone. It will be really good. Så er kunstgræsset anlagt, og banen er blevet indviet i dag med en fantastisk fodboldkamp. Alle er så glade og stolte, og den her bane kommer til at gøre en kæmpe forskel for det her lokalsamfund. Så kære AGF, tusind tak, fordi I valgte at donere jeres bane til os. Vi og de lokale folk er stolte og glade og meget, meget taknemmelige.